Hej, mit navn er Axel Skriver. Jeg søger fondsmidler til mit podcastprojekt Styrken i Broen, der bygger bro mellem patienter, pårørende og fagfolk for at styrke samarbejdet og vidensdeling omkring sjældne sygdomme. Problemet. Hvert år fødes der 12 børn i Danmark med diagnosen diafragmahernia, også kaldt mellemgulvsbrud. Det er en livstruende tilstand, som kræver tværfagligt samarbejde hele livet. På trods af den medicinske fremgang, mangler der en platform, hvor forældre, patienter og fagfolk kan vidensdele erfaringer og løsninger. Viden forbliver ofte isoleret, hvilket skaber et hul i samarbejdet og forståelsen af børns behov. PT er det kun et forældreperspektiv, som er taget på denne sygdom, da der ikke var særlig mange, der overlevede dengang i 94. Løsningen, Styrken i Broen, den giver et unikt indblik i, hvordan er det at være patient, hvordan er det at være pårørende, hvordan har det været igennem barndom, ungdom og voksenlivet. Podcasten samler den personlige sammen med det faglige perspektiv. PT er det fra et forældreperspektiv, de andre Instagram-kontorer. Men der er ikke nogen børn, som kan sige, hvordan er det at have opvokset med det, hvordan er det i barndom og ungdom og voksenlivet. Gennem de forskellige fagfolk kommer der et indsigt i, hvilke roller de spiller ind i et samarbejde, hvordan de samarbejder på tværs, og hvordan samarbejdet har udviklet sig gennem årene. Podcasten kommer til at ligge tilgængelig for alle, så både fagfolk, pårørende, forældre og andre, som har en interesse i at høre historien og perspektiverne, får mulighed for det. Da jeg ønsker, at den skal skabe værdi for flest mulige. Hvorfor skal I støtte det her projekt? Det er et unikt og et nødvendigt projekt, som giver os perspektiver fra forskellige synsvinkler. Og da jeg er en af de få, som overlevede dengang, er jeg også en af dem, som kan fortælle om, hvordan er det at have levet med sygdommen, og hvordan er det fortsat at have levet med den. Fordi det giver en førstehåndsberetning på, hvordan er det som en af de få, der overlevede i 90'erne, at leve med den her sygdom. Projektet har allerede fået stærk opbakning fra BUPL, OUH og Foreningen for Sjældne Sygdomme, som alle ser et behov for sådan en podcast. Podcastformatet gør, at det bliver en blivende ressource, som er til gavn for både fagfolk, pårørende, patienter og den brede befolkning. Jeg søger støtte til. Jeg søger mikrolegatis 25.000. 10.000 går til professionel redigering og klipning. 5.000 vil blive anvendt til intro og branding. 8.000 vil blive anvendt til distribuering og markedsføring gennem promovering via sociale medier, og heriblandt den Instagram-konto, som kommer til at være koblet op på projektet. 2.000 vil blive anvendt til distribuering. Derudover så er jeg en del af Studentervæksthuset her på VIA Aarhus C. Jeg ønsker at skabe en platform, hvor flere perspektiver kommer i spil, og hvor det bliver muligt at dele ud af de erfaringer, jeg og vi som familie har gjort i selskab med fagfolk. Med jeres støtte kan vi bygge bro mellem det personlige og det faglige, og skabe en platform, som gør en forskel. Tak fordi I så med.